Først, jeg synes, det var et fremragende indlæg, Jens. Du har holdt mange fremragende indlæg, det er ikke så meget det. Men det, jeg godt vil spørge dig om, det er, jeg synes jo, at hvis man, jeg har haft den glæde, at efter at have været meget involveret i europæisk politik, også at prøve at finde ud af, hvad de kloge hoveder siger inde på Københavns Universitet, og læst en mastergrad i europæisk studier. Det er meget fint. Og de siger jo derinde, at i virkeligheden, så var jeg enig med dem i, at EU har jo i virkeligheden fulgt den udvikling, der har været, den historiske udvikling i Europa. Det er egentlig det, der har været problemet. Og så kan jeg sige, hvis jeg må rette lidt, og sige, det der er det største problem, det er, at EU har fulgt virkeligheden konstant. Hvorfor? Fordi at da man havde brug for sammenhængen for at sikre fred, så gik man i dybden og lavede indre marked osv. Da murens fald kom, så kom der en ny samlet Europa. Og så udvidede man. Og det vil sige, at det der egentlig, og det som et spørgsmål til dig, det er, at det jeg altid har spurgt Uffe om, Anders om, det er, kan man udvide og gå i dybden på samme tid? Fordi det, jeg synes, der er problemet med EU, det er jo ikke så meget, at der ikke er noget alternativ, for det mener jeg sådan set ikke, der er. Jeg vil bare gerne høre det, fordi det er den debat, vi mangler i Danmark. Det er, at hver gang man kritiserer EU, så er der aldrig nogen, der fortæller om, hvad er det for et fantastisk alternativ, der er. Det, jeg synes, der bare er problemet, det er, at vi tror alle sammen, alle danskere kan acceptere, at vi går på kompromis med andre lande. Men det, man ikke kan acceptere, det er, hvis man føler, at man er til grin. Altså, det, at der ikke er nogen konsekvens. Og jeg tror, at derfor, grunden til, at man for eksempel er meget vred på grækerne, det er jo, at der går en vandrehistorie om, at deres støtte til olivenolie svarer til, at hele Grækenland skulle være fyldt med oliventræ, og så skulle Grækenland være 3 gange større. Det, jeg siger med det her, det er, at man har accepteret mange ting, uden at det har haft en konsekvens. Hvordan bliver vi bedre til at sikre en større konsekvens i EU-landene? For ellers så kan det vel ikke holde sammen. Det sidste er jo fuldstændig rigtigt. Og det er jo derfor, man arbejder med finanspagt og alle de her ting, der skal gennemføre automatiske konsekvenser. Eller automatiske sanktioner, som det hedder. Fordi det, der har været vanskeligt, det er jo, når du sidder i det europæiske råd, og man ved godt, at de derovre, de er ikke helt fine i kanten, og I er nok heller ikke derovre, I overholder nok ikke helt budgetreglerne, og der er også et eller andet med støtten til jer derovre. Men man er jo bange for at blive ramt næste gang, hvis man kommer i krise. Så der er ingen, der tør i talesætte det, fordi der er også andre beslutninger, der skal træffes på det europæiske råd, og man har ikke råd til, at nogen de rejser sig op og går. Det er også derfor, at man ikke får adresseret det der Strasbourg-problem, fordi franskmændene vil rejse sig op og gå, og så kan man ikke træffe beslutninger. Det er derfor, at vi nu har gennemført en række beslutninger, som skal sikre en større autonomi, altså automatiske sanktioner. I det øjeblik, at du ikke overholder stabilitetspagtens regler, i det øjeblik, at du svindler med midlerne, så falder der helt automatiske sanktioner. Det kan være i form af tilbageholdelse af støtte, det kan være i yderste konsekvens, at man mister sin stemmeret i rådet. Det er det, vi er ved at få indført nu. Og det kan du sige, det er en integration i dybden. Og den skulle vi måske have haft for længe siden. Fordi så havde vi nok ikke stået helt der, hvor vi står i dag. Man kan ikke udvide, uden at integrere i dybden, vil jeg påstå. Netop fordi, som jeg sagde i mit indlæg, når man har vedtaget, at vi har fri bevægelighed for varer, tjenesteydelser, personer, kapital, så hæfter vi for hinandens ulykker. Det er både fattigdom. Der er en grund til, at østeuropæerne de render rundt her og bedriver rimelig meget kriminalitet. Det kan jeg godt tillade mig at sige, fordi sådan er det. Det er, fordi vi hæfter for nogle af de ulykker. Vi har fri bevægelighed. Vi hæfter for nogle af deres dårligdomme. Når grækerne ikke kan betale deres regninger, så betaler vi for deres dårligdomme. Når tyskerne ikke vil være med til at lave et ordentligt indre marked inden for energi, så betaler vi for det. Når vi har transnationale banker,
så betaler vi for, at disse banker, hvis det er sådan, det ikke går godt, står med deres problemer. Og det er man jo nødt til så at have nogle fælles svar på. Og derfor er man nødt til, jo større udfordringerne bliver, og forskellene er, og det er de jo unægteligt med Østeuropa, Vesteuropa, Nordeuropa osv., ja, så er man nødt til at have en større integration i dybden for at finde svar på de udfordringer, som den fri bevægelighed giver med, at vi hæfter for hinandens ulykker. Og den største fare, vi har lige i øjeblikket, det er, at vi har et Sydeuropa, som synes, at vi er sådan lidt asociale, som ikke kan finde ud af at overholde de fælles spilleregler på den økonomiske bane. Vi har et Østeuropa, for hvem det er meget vanskeligt at overholde de fælles spilleregler på det, der hedder demokrati og menneskerettigheder. Og så har vi et Nordeuropa, som efterhånden er begyndt sådan at sige, gider vi så egentlig at være sammen med jer? Og hvis den splittelse får lov til at manifestere sig, så er det begyndelsen til enden på det europæiske fællesskab. Og derfor er vi nødt til at integrere i dybden nu. Vi kan godt slanke EU. Jeg mener faktisk, der er lang række områder, hvor man kan slanke EU. Vi kan fint have vores egne arbejdsmarkedsmodeller. Det skal EU ikke blande sig i. Vi skal ikke have fælles skatteudskrivning. Vi behøver ikke have fælles sociale standarder. Vi skal ikke have fælles sundhedspolitik. Det er slet ikke nødvendigt. Det er slet ikke der, problemerne ligger. Men på de helt grundlæggende områder, hvor vi kan se, at den fri bevægelighed samtidig betyder, at vi får nogle fælles udfordringer, der bliver vi nødt til at have en dybere integration. Og en af måderne at sikre, at vi overholder de fælles spilleregler på, det er, at man har de automatiske sanktioner. Og der er det så lige Danmark står udenfor på euroområdet, fordi vi vil gerne være med i finanspagten. I'm a European by heart, sagde statsministeren flot nede i Europaparlamentet, da hun startede det danske EU-formandskab. Og sagde, vi skal være med i finanspagten. Og så løb hun hjem og gjorde en masse ud af, hvad vi ikke skulle være med i. Og vi skulle i hvert fald ikke være med i de automatiske sanktioner. Nej, fordi hvis du går med i de automatiske sanktioner, det er en del af euroens tredje fase. Og det er den, vi har forbehold over for. Vi har ikke forbehold over for første og anden fase. Vi har forbehold over for tredje fase, som er sanktioner og fælles mønt. Så det kan jeg godt forstå, fordi hun ligger ude i en folkeafstemning. Men hvad betød det? Det betød, at Danmark etablerede et forbehold med forbehold til vores eksisterende forbehold. Enhver kan jo høre, at det hverken politisk eller pædagogisk er nogen særlig let situation at stå i. Og på den måde har vi gjort det endnu sværere for os selv at være med til at tage et ansvar for, at Europa rent faktisk holder sammen. Og vi har gjort det endnu sværere for os selv nogensinde at overbevise danskerne om, at der er nogen fornuft i at gå med i for eksempel en fælles mønt. Med en fælles forsvarspolitik, hvor skal så den politiker stå, når der falder en soldat? Jamen, det er fuldstændig det samme sted og gøre nøjagtigt de samme ting, og vi skal stadigvæk oplære vores egne soldater, og vi skal stadigvæk, vi er jo nogle af de bedste til at uddanne soldater i hele verden, fordi vi har et bredt rekrutteringsgrundlag. Nu går det så ind i hele diskussionen om, hvorvidt vi skal fortsætte værnepligten og sådan noget, det ved Jens jo meget mere, end jeg gør. Men der er ikke noget, vi deltager også i NATO-styrker. Altså, det er jo stadigvæk, det er jo under fælles kommandoer. Det, jeg argumenterer for, det er, at vi må også have et beredskab i Europa, for vi kan ikke altid forvente, at NATO skal ind og gøre noget. For eksempel Mali. Jamen, det vil NATO ikke røre ved. Det er jo ikke en NATO-sag. Vi kan ikke altid forvente, at amerikanerne skal være der. Vi bliver nødt til også på europæisk plan at kunne håndtere vores egne kriser og vores egne situationer. Og der giver det så også mening, hvis du kigger rundt omkring Europa i øjeblikket, så alle lande skærer i deres forsvarsbudgetter. Hvis man skal opretholde
den samme styrke, jamen så giver det da god mening, at man går ind og puljer nogle af sine investeringer. Anders Fogh, han har jo i NATO kaldt det smart defense. Nemlig, at vi for eksempel går ind og puljer vores indkøb. Det kan jo være et skridt. Det vil ikke være sådan, at vi ikke har danske soldater. Det vil ikke være sådan, at vi ikke skal oplære danske soldater. Men det skal være sådan, at vi kan bidrage til fælles udrykning eller fælles forsvar under en fælles europæisk beslutning. Og det, jeg så har skrevet i mit oplæg, hvor jeg skriver om, at vi må ind og tage diskussionen om den fælles her, det er jo så udenrigspolitiske beslutninger, der træffes. Her skal vi kunne træffe beslutninger med flertal, men et hvert land skal have lov til, under de, i dag er det med enstemmighed, man træffer alle beslutninger om udenrigspolitik, et hvert land skal have lov til, hvis man kan begrunde det med nogle vitale nationale interesser, at sige, den beslutning ønsker vi at trække os ud af. Men i modsætning til i dag, forhindrer vi ikke de andre i at gå videre. På den måde har du også stadigvæk din egen nationale suverænitet. Du bestemmer fuldstændig selv, om du vil være med til at sende soldater afsted, dine egne soldater afsted. Men som udgangspunkt, så er vi del af en fælles beslutningsstruktur. Det er det, mit forslag går på helt konkret. Og jeg mener ikke, at det rører noget ved den danske suverænitet. Jeg mener bare, at det er en... Hvis ikke det er en videreudvikling, så er det bare en tro kopi af det, Anders Fogh han har udviklet i NATO. Og det synes jeg faktisk giver god mening. Ikke mindst i en tid, hvor vi skærer på vores forsvarsbudgetter. Marken, det er morgen. Jeg vil lige høre, hvad siger du til sådan et øget nordisk samarbejde som en delmængde under EU? Er det en god idé? Der har været en hel masse polemik om det. Det kommer sandelig an på, hvad samarbejdet indeholder. Altså, jeg er jo ligeglad med, om en kat den er sort eller gul eller rød, bare den kan fange mus. Og jeg må bare sige, at der er en lang række områder, hvor jeg synes, det er væsentligt sværere at samarbejde med svenskerne. Det er blandt andet, når vi diskuterer udlændingepolitik, end det er at samarbejde med tyskerne. For mig giver unioner i unionen ikke mening. For hvis vi danner vores egen lille union, så vil jeg sikker på, at så kommer de andre også og danner deres union. Og der er jo nogen, der har haft den kongstanke, at vi kunne jo godt lave vi kan lave en fælles nordisk delegation i Europaparlamentet, og så får vi mere indflydelse af den vej. Tak, men så kommer Benelux-landene også og gør det samme. Og så merger de måske også med Holland og med tyskerne, og alle dem, der er føderalister måske, fordi de kommer fra nogle føderale strukturer. Og så er vi sådan set lige vidt. Det, der er kunsten nu, er ikke at lave unioner i unionen. Det er at fastholde fællesskabet på et fællesskabsspor. Vi kæmper hver eneste dag for, at de beslutninger, der træffes, ikke bliver truffet bare af medlemsstaterne, men kommer ind i en fælles beslutningstagning. Hvorfor? Jeg så Hans Engel i dag skrev, at det er bare fordi, vi er selvfede dernede, og det er bare sådan noget magtdemonstration. Nej, det er det ikke. Det er fordi, hvis ikke vi har fællesskabsbeslutninger i det europæiske samarbejde, så er det de bilaterale beslutninger. Så er det små medlemslande, der sidder og kører det. Og hvem overlader man så reelt set magten til? Det synes jeg, de to sidste år har vist. Tyskland og Frankrig. De kommer til at dele Europa mellem sig som den russiske zar og general Napoleon. Kunne så være en god idé, at Norden tog der indbyder den indflydelse? Eller? Jo, men vi har jo bare væsentligt mere indflydelse ved at forsøge at være en del af det samlede Europa. Altså, vi kan godt koordinere nogle synspunkter, når vi er enige. Det gør jeg hver eneste dag, hvis jeg er enig med svenskerne i noget. Men altså, nordmændene står jo udenfor. Altså, i øjeblikket har vi forsøgt, har vi sådan en gruppe af det, vi kalder like-minded. Men der er det rumænske liberale parti, det hollandske liberale parti, det tyske liberale parti, litauiske liberale parti og vi er med, fordi vi har fundet ud af, at vi har sådan en fælles holdning til udviklingen, hvordan skal bankunionen være osv. Og så prøver vi af den vej at skabe vores
indflydelse gennem alliancepartnere, som ikke er geografisk afgrænset indenfor, jamen jeg er nord, jeg kommer fra nord, så jeg har ikke nødvendigvis de samme værdier som de svenske liberale. Jeg har faktisk sjældent de samme værdier som de svenske liberale. Fordi de, altså hver eneste gang, vi skal diskutere asylpolitik eller menneskerettighed eller sådan noget, så er de jo totalt fundamentalister. Altså de oplever jo, de opfatter jo Danmark som sådan en bananrepublik, hvad det angår. Og der har jeg da meget mere ud af at diskutere og søge indflydelsen sammen med tyskerne og hollænderne og sådan noget, som har lidt af den samme problemerkendelse, som jeg har. Så for mig giver det ikke mening bare at sige nord. Det giver i høj grad mening for mig at sige Tyskland, fordi det tyske liberale parti flugter meget med vores holdninger. Jeg har endda været inviteret til at skrive deres nye, være med til at skrive deres nye partiprogram. Vi har meget fælles tankegods. Og tyskerne, de er mere indflydelse end svenskerne. Så hvis jeg skulle vælge der, så ville jeg gå den tyske vej. Fordi det giver mig større indflydelse. Altså det har det gjort i Europaparlamentet i alt mit arbejde, jeg laver. Det, at jeg er halvt tysk, og det er måske derfor, jeg synes det, men at jeg taler flydende tysk, har gjort, at min vej til indflydelse i parlamentet er blevet noget nemmere, fordi jeg har et godt forhold til alle tyskere. Fordi tyskerne, de er så glade, når man gider snakke deres sprog. Og ikke i øvrigt ser dem som sådan en fjende. Så jeg synes, at man skal gå efter der, hvor man har fælles tankegods. Nogle gange går det sydover, andre gange går det nordover. Men det afhænger sandelig af, hvad det er for nogle sager, vi diskuterer. Så et institutionaliseret nordisk samarbejde? Nej. Jeg har været medlem af Nordisk Råd, da jeg sad i Folketinget. Der kan man jo starte med at prøve at se, om de kan blive enige om noget, der kunne føre til noget. Det er Skandinaviens største kaffeklub. Og det er der en grund til. Du skal jo læse en masse. Læse og sætte dig ind i en masse papirer. Og hånden på hjertet, får du læst det hele igennem? Eller må du sommetider tage nogle beslutninger, hvor du egentlig ikke har fået sat dig fuldstændig ind i det, som du burde have gjort? Svaret giver jo sig selv. Ja, jeg skal læse en masse. Men mange gange så er tingene også et spørgsmål om, du har et tilstrækkeligt stærkt kompas. Altså da jeg sad i Folketinget og var politisk ordfører, kunne jeg jo heller ikke sidde og læse op på alt fra valer til blåmuslinger til pandabjørne. Og, altså det er jo fuldstændig umuligt. Og man skal dække det hele. Man lærer tingene efterhånden. Man finder ud af, at det er sådan i den retning, vi ligger. Og så er der en imellem, så overlader du nogle beslutninger til nogle andre, som dækker de forskellige områder. Fordi du har tillid til dem. Fordi de må forklare dig, hvad er op og ned i den her sag, og så må man simpelthen stole på, at det er rigtigt. Vi har 4.000 afstemninger om året i Europaparlamentet. Det er klart, at jeg kan ikke gå ned i hver eneste detalje med alt baggrundsmaterialet om på alle de 4.000 afstemninger. Det er jo fuldstændig umuligt. Men jeg har ansvaret for mine områder, og sørge for, at de bliver at læse og gjort. Snak med mange lobbyister. Det er jo sådan et fyord i Danmark, det må man ikke, og de præger os og så videre. Jamen, jeg er da lykkelig for lobbyister. Det var jeg også i Folketinget. De gør nemlig, at jeg ikke behøver at læse så meget. Ret beset, for de kommer ud fra den virkelige verden og siger, hvis du vedtager det her, så har det de her konsekvenser. Og det er jo fint. Fordi man skal bare vide, hvad det er for en kasket, de har på, og lave motivanalysen. Og på den måde får man jo samlet meget viden ind, som man ikke kan læse. Ikke kan overlæse. Så nej, jeg får aldrig læst nok, og jeg prioriterer jo også, når jeg kører i tog, ikke at læse rapporter, men læse bøger, fordi ellers så bliver man åndelig fattig. Og det gider jeg simpelthen ikke. Så jeg lader gerne en rapport ligge indimellem, for at kunne læse en bog også. Og det har jeg mindst lige så stor glæde af, bilder jeg mig selv ind, som jeg har af at gennemtygge samtlige rapporter, der er. For det kan jeg ikke. Jamen, du bliver ikke frustreret af det, mener jeg. Nej.
Nej, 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 så skulle jeg have holdt mig ud af politik siden... Nej, nej, fordi altså, man kan jo, hvad man skal. Det sagde dronning Ingrid altid. Og jeg kan godt, altså, hvis man føler, at der er noget, man skal... Hvis man føler... Jeg har været ude og tale for gefjerne i dag også, så min stemme er ved at være lidt... Hvis der er noget, man føler, man skal, jamen så, eller jeg føler, jeg skal, så gør jeg det jo. Så jeg synes, det er nødvendigt. Derfor har jeg altid godt har kunne lide, at dronning Ingrid sagde, at man kan, hvad man skal, og ikke, hvad man vil. Nu siger du, at I har 4.000 afstemninger om året. Det lyder godt nok voldsomt. Er det ikke et hint til, at det er blevet for bureaukratisk med de beslutninger, der skal tages i EU-parlamentet? Nej, hvis det endelig skulle være noget, så er det, at det er blevet for demokratisk. Fordi når vi har afstemninger om så mange forslag, så er det jo fordi, der er mange mennesker, som får lov til at præsentere deres synspunkter og få præsenteret eller fremsætte deres ændringsforslag. Vi har lige haft forhandlinger om den nye landbrugsreform i parlamentet og sluttet af med afstemninger i landbrugsudvalget. Der var 7.500 ændringsforslag til kommissionens udspil. Det går man så ind og forhandler ned til 100 kompromisforslag, og så er der så en lang række andre forslag, der ikke kan indgå i det kompromis, og så stemmer man om dem. Og det er besværligt, og det er da tungt, og det er dødssygt at sidde og stemme om så mange ændringsforslag, skulle jeg helst sige. Altså bare når vi skal i finanslovene der, når man sidder der. Altså der sidder vi jo virkelig og har mange afstemninger. Men det er bare demokratiets vilkår. Det er jo netop ikke et udtryk for bureaukrati, men demokrati, at folk har retten til at fremsætte ændringsforslag til det, kommissionen kommer med. Og så er det jo bare et spørgsmål om at lave det politiske håndværk. Det er det, jeg får min løn for. Så det er ikke bureaukrati, det er demokrati. Okay. Nu talte du om sanktioner på for eksempel misbrug af EU's midler og svindel og misinformationer. Skal EU have en udøvende magt for ligesom, og hvem skal udøve den magt, så man holder folk i tømme, som godt besnyde? EU er allerede en udøvende magt. Det er kommissionen og vi har jo domstolen som den dømmende magt, og så har vi kommissionen som den. Det er sådan en lidt speciel konstruktion, vi har men kommissionen er jo en regering. Og en regering er jo den udøvende magt i et samfund. Det er det jo også herhjemme. Og det er dem, der udøver magten. De sender, hver landmand ved jo, at når de sender deres kontrollanter op for at se, om man nu har så meget læhegn, eller så meget læhegn, eller hvordan det er. Det er jo udtryk for, at man er en udøvende magt, og så fastsætter de jo sådan set en eller anden sanktion ud for det. Så det er EU allerede i dag. Det, man gør her med at lave de automatiske sanktioner ved overtrædelser, det er sådan set, at man tager lidt af den rolle fra kommissionen og medlemslandene, således at det sker automatisk i det øjeblik, at der er konstateret, at der er overtrædelse af reglerne. Der er også nogen, der skal udføre den automatik i praksis. Hvem er så det? Ja, det er kommissionen. Kommissionen er den udøvende magt i Europa. Vi er den lovgivende funktion. Kommissionen er den... Det er igen sådan lidt... Vores system er jo ikke ligesom i Danmark, men kommissionen er den udøvende magt. De fremsætter lovforslagene, og det er dem, der har ansvaret for at udøve administrationen af de regler, der bliver vedtaget. Jeg bliver nødt til lige at give jer, det er min gamle kæreste. Jeg bliver nødt til lige at... nu er vi jo ved at være færdige, og det har været en fantastisk god aften. Men kunne man måske få dig tid at sige bare nogle få ord om, hvordan du ser dansk politik sådan? Jamen det går jo meget godt. Set med venstre øjne går det jo sådan set, hvis vi kigger sådan på... Altså fra venstre så går det jo fint. Jeg kan godt blive lidt bekymret, når jeg ser sådan det samlede oppositionsbillede.
Fordi det jo kommer for en dag, at hvis vi ser bort fra Venstre, så står det lidt svagt til. Altså jeg oplever ikke, at Liberal Alliance endnu er et parti, der er tilstrækkeligt rodfæstet til, at man fuldstændig ved, hvor man har den. Det konservative Folkeparti, det er faktisk meget trist at se. Og det, man skal huske på, det er, at så kan man jo sidde og sige, jamen det er jo dejligt, så får Venstre jo alle de borgerlige stemmer, og vi ligger på 33%, og vi skal jo bare have en ren Venstre-regering. Det er der mange, der drømmer om. Man skal bare huske på, at når man er i regering alene, så har man ingen venner. Så har man kun fjender omkring sig. Og det vil gøre livet for statsministeren, som forhåbentlig bliver Lars Løkke Rasmussen, meget vanskeligt. Hvis ikke der er nogle partier, som vil være villige og rede til at tage et regeringsansvar. Og det er fuldstændig utænkeligt, at det konservative Folkeparti, hvis de lander på 4-5%, vil være villige til at tage et regeringsansvar. Det er ikke sandsynligt, at Liberal Alliance vil kunne tage et regeringsansvar på nuværende tidspunkt, fordi de vil miste en stor del af deres berettigelse. Alternativet vil så være, at man skulle lave regering med Dansk Folkeparti. Det vil være meget vanskeligt, navnlig på grund af EU-politikken, at lave et regeringssamarbejde, fordi så vil du hele tiden have en udenrigspolitik og en europæisk politik, hvor der ikke er enighed, og sådan kan man simpelthen ikke agere. Og så er der ingen kontinuitet. Jeg har meget, meget svært ved at se for nuværende, at medmindre de radikale kommer over, og man laver et regeringssamarbejde med dem, og det tvivler jeg på, kommer til at ske, så har jeg meget svært ved at se, at det kan blive andet end en venstre-regering. Og en ren venstre-regering vil få en svær gang på jord. Jeg er faktisk ikke sådan specielt bekymret for, om vi kan vinde valget, fordi det er jeg ret overbevist om, at vi kan, i hvert fald så længe Helle Thorning-Schmidt sidder. Og det har ikke... Jeg tror, at billedet vil blive noget andet, hvis det var sådan, at de skiftede ledere i Socialdemokratiet. Altså meget af den mistillid, der er i befolkningen til regeringsprojektet, er klistret op på Helle Thorning-Schmidt. Det er min vurdering. Det har både noget med kompetencer at gøre, men det har også noget at gøre med, at løftebrudene i høj grad klæber til hende. De klæbede også til Ville Søvndal, men nu er han så væk. Det er utænkeligt, at man skifter sin formand ud, som er statsminister. Så det kommer ikke til at ske, så hun går til valg, og jeg tror, at hun vil få en meget hård skæbne i den valgkamp, hvis jeg skal give mit bedste bud. Alene af den grund, at hver eneste gang, hun siger noget, så vil det jo blive spurgt, jamen, er det så et løft, eller er det et kerneløfte, eller hvad ved jeg. Det er meget nemt at angribe. Så på den korte bane, synes jeg, at det ud fra et borgerligt liberalt synspunkt, jo ser meget fornuftigt ud, men jeg er jo venstremand, så jeg skal jo også se, at der er problemer i farvandet, og det, jeg synes, det kan blive meget vanskeligt at skulle agere i det. Det vil i hvert fald kræve en høj grad af smidighed og ekstrem stor selvdisciplin af den borgerlige liberale statsminister, som jo formentlig så bliver Lars Løkke. Når det er sagt, så er der meget lang tid til næste valg. Og 14 dage i politik kan være meget lang tid, et år og endnu længere tid. Jeg kan huske, i 04, der lå vi i Venstre på 24% i meningsmålingerne. Mogens Lykketoft, han lå på 34% i meningsmålingerne. Og alle synes jo, at det var grueligt galt, alt hvad Anders Fogh foretog sig. Det startede faktisk med den der film, som Guldbrandsen havde lavet om den der udvidelse. Og så var det stort set alt, hvad Anders foretog sig, der var noget galt med. Indtil konjunkturerne vendte en lille smule, og så lancerede Anders skattepakken, forårspakken, som den blev kaldt. Vi kaldte den forårspakken, og oppositionen kaldte den panikpakken. Men fordi den kom på det rigtige tidspunkt, så vendte den simpelthen stemningen og var med til at sætte
gang i økonomien og julene på en måde, så vi også fik meget stor medvind. Og det var så starten på en ret lang, glansfuld tid for Venstre. Det hele vendte simpelthen, og vi vandt jo valget meget klart over Lykketoft på det tidspunkt. Og det fortæller jo, at hvis man har kompetencerne i orden, og man i øvrigt kan finde ud af at time sine politiske udspil og lanceringer, så kan man ændre kampen. Der gik meget lang tid, hvor jeg gik rundt og sagde til Anders i den tid, hvor det ikke gik så godt, vi må jo gøre noget, kom nu med den der skattepakke, og kom nu med den der skattepakke. Og det var, mens konjunkturerne var på vej ned, og forbrugertilliden var på vej ned. Og så sagde han bare, jeg har været her i 25 år, du skal bare have is i maven. Man skal ikke lancere sådan nogen der, når det går nedad. Man skal vente, til man er i bund, og så skal man lige, så får det nemlig, det får altid en forstærkende effekt på den retning, det er ved at tage. Og vi ventede tålmodigt, og så gik det jo godt. Og hvis Helle, hun kan finde ud af det samme, det tvivler jeg på, men hvis hun kunne, så ville hun nok også have en chance. Det sjove er, at der er en masse, som tror, at de sidder og kopierer Anders Fogh Rasmussen i hans taktik og strategi i dag. Det sjove er, at de aldrig nogensinde har gennemskuet, hvad det var, han egentlig gjorde, og hvad det var, han egentlig kunne. Og det er jo godt nok for os. I hvert fald, nu sidder jeg og siger os. Set med venstre øjne. Jeg vil sige mange tak, Jens, fordi du ville komme. Og det var ikke noget problem at have ordet. Det var der hele tiden. Du læser, når du kører i tog. Det gør lidt om dig. Ja, tak. Og du er på et slagværk. Det har du så været klaren. Tak for det. Hvad så skal du have det her. Det er overraskende. Skal jeg bare? Det er billedet af Helle Thorning. Det er billedet af Helle Thorning. Det er et speciale, som de har her på savværket. Vi har et savværk her i Valsø, som er et af to med sorte bundlinjer. Meget flot. Med bøgetræ, naturligt. Der sidder savværksejeren. Tusind tak. Jeg vil sige mange tak, fordi du... Og tak, fordi I kom og gad at høre på mig. Ja. Det er godt.